når man er i god form. Oh, ja, jeg har aldrig prøvet det, men just ja. Fortune op og hænge i kurven. Marco, den ligger for dårligt, men Juve, han kan samle op. Her mod kurven. Oh, der bliver han simpelthen pakket. Det er også to, så kan jeg. Det tror jeg bestemt. Ja. Kom lidt sent ind i på grund af tekniske problemer. Er du enig i det? Der kom han blokker ham igen. Ja, blok. God aflevering til Salats. Det er Snillesen, træer, og den sidder der. Lige ved at lave en step back, træer godt fundet. God aflevering. Oliver Strø. Yuki til den. Oj, endnu et blok. Igen. Det havde simpelthen været scoring for Bakken Best. Stille og roligt dumt. Den bold. Silverstrom. Oj! Og der er han simpelthen ikke hurtigt nok. Youngvej. Tyler Youngvej. Okay, lad os se her. Boom! Okay. Godt spillet. Woo! Og så er der altså 3 point. Chris Nielsen fører bolden frem. Hvad finder han på her? Han finder altid på et eller andet. Han på Ryan Evans i stedet for. Okay, og det dykker. Alt går i for ham. Vi skal finde lidt svagheder ved... En aflevering. Ja, Darko igen lige sat en træer her. Dunker han 2 point i. Darbo, 3 point. Det er så... Er det altid en fed kamp for dem, og Bakken Bærs altid hold, man ligesom har jagtet gennem tid. Godt spillet. Lækkerier. Viser rundt, og så ender det med 3 point. Grebet bolden der, så er det Ongvej, Diouf. Ej, hvor er det godt, Chris Nielsen. Kæmpe stil. Ja, det er det godt nok. Giver den videre. Bakken dunker. På et rigtig vigtigt tidspunkt. Dark Hyukis. Ja, tak. Fortune ind mod Ortiz her. Dark Hyukis fuldstændig blank træer. Så sidder den der altså. Og så Dark Hyukis for sit 26. point. Ifjani. Det bliver altså til en Bakken Bears sejr.